Ja, det duer jeg jo ikke til. Jeg kan ikke finde ud af noget. Så i stedet for at rose sig selv og sige, jamen det gør jo ikke noget, det er jo altså et tilbagefald, det er jo ganske naturligt. Men det betyder jo bare, at op på hesten igen, og det var en erfaring mere. Og ikke at være hård. På den måde at sige, det er jo flot, at jeg holder ved. Selvom jeg får et tilbagefald, så ryger jeg ikke over permanent i de gamle vaner. Jeg fortsætter stadigvæk med de nye vaner. Og så er det jo, smagsløgene ændrer sig. Det er kun sådan, kommer til at smage bedre. Spørgsmålet godt. Og det er jo også, at Martinus siger jo også, at mange finder vegetarisk mad for kedeligt, fordi at det smager ikke lige så kraftigt som kødet. Og sådan kan man jo også, hvis man vender sig til at spise meget, meget sød mad, eller altså usund mad, ikke, så synes man måske, det smager fantastisk, fordi det der smagsløgene vender sig til. Og så tager man måske et æble, fordi nu tænker man, at det skal også have noget sundt, og så synes man, at det smager nu ikke særlig godt, det æble her, det her flødebolle, det smager meget bedre. Men det er jo ikke en statisk ting, det er man tilbøjelig til at tænke, eller føle det som om, det er den egentlige sandhed, det er det jo ikke. Altså, og det vil sige, at hvis man gradvist vender sig til at indføre noget sundt, og i den udstrækning generelt, så begynder smagsløgene også at ændre sig. Og så tænker jeg, nu skal jeg have en god slik, fordi det kunne jeg tidligere godt lide. Hold da op, det smager da godt nok meget, meget sødt. Og så tager man måske et stykke i stedet for 50 stykker eller sådan et eller andet. Men det er jo det der med, at tingene ændrer sig til det bedre. Så det er også en god ting at være opmærksom på. Så kunne jeg ikke være med at tænke på Paulus, fordi at han havde jo den her erkendelse af det gode, jeg vil, det gør jeg ikke. Og det onde, det vil, jeg vil, det gør jeg. Og det er jo den her, vi har vores vanebevidsthed fra dyreriget, som vi jo ikke bare lige kan skille os ad med. Ja, lige på en gang, der er det tålmodigheden, der kommer ind igen. Altså at have tålmodighed med dig selv, og så bliver vi hjælp, lider os ikke i fristelse. Og det er jo igen det, Martinus siger, hvis der er nogle dårlige vaner, der gerne vil skille sig af med, så er bønden den er rigtig, rigtig god på det punkt, fordi der kan man få rigtig meget hjælp. Hvis man derimod beder om et eller andet selvisk, at det vil gå dårligt for en eller anden, man ikke bruger sig om, så kan man ikke regne med at få hjælp. Det kan man gøre i nogle situationer, så bliver det sort magi, så det kan man ikke anbefale. Men altså, det her, når man beder om noget uselvisk, og for eksempel at få hjælp til at blive fri af uheldige vaner, som man er ked af, så får man hjælp. Så det er jo godt at vide, at det er en sikker måde at få hjælp på. Så er jo en ting, jeg har tænkt over, det er jo den her lydighed. Det er jo en balancegang. Man kan sige, at vi kan udrette rigtig meget med vores vilje. Det er der nogen, der siger. Og man kan også sige, at vi kan ikke udrette ret meget med vores vilje. Jeg tror, Martinus skulle have sagt det sådan lidt ligesom, at viljen er nogenlunde sådan, at vi kan bestemme, hvordan vi vil trække vejret lidt langsommere eller lidt hurtigere. Men det er jo egentlig vigtigt at have begge perspektiver. Det skal ikke være sådan, at man siger, at det kan være lige meget med den vilje, for vi kan jo ingenting gøre. Fordi så falder vi i en eller anden passivitet. Men det er også vigtigt ikke at være overoptimistisk og sige, at vi kan klare det hele, og det kan vi gøre virkelig. Fordi så bliver vi også ked af det, når vi finder ud af, så føler vi, at jeg har da heller ingen viljestyrke, jeg kan da heller ikke noget. At forstå, at det er en balancegang. Man kan meget med sin vilje, men den har også sine begrænsninger, og noget af det, vi har set på. En anden ting, det er, at man kan sige, at vi alle sammen noget ganske særligt, og det er vi. Der er jo ikke to sjæle, der er ens, vi er alle sammen unikke. Og man kan også sige, at vi ved at ikke noget særligt. Vi er alle sammen i princippet fuldstændig ens. Martinus sagde om sig selv, at jeg er ikke noget særligt. Jeg er ikke en tøddel mere end alle andre, der bliver efter mig og har været før mig. Men samtidig er han jo noget fantastisk særligt i forhold til os andre, fordi han er jo et moralsk geni. Men han havde jo ydmygheden til, at han vidste selvfølgelig godt, at han var noget særligt, men han kunne også samtidig sige, at jeg er ikke noget særligt. Og det er den der balancegang, at begge dele er faktisk rigtigt. Så ydmyghed, det er jo at vide, hvad man kan og hvad man ikke kan.
så får man et sundt og realistisk selvværd. Hvor man kan sige, hvis der er ubalance, så bliver man depressiv. Man overvurderer det, man ikke kan. Og hvis man omvendt overvurderer det, man kan, så er det sådan noget narcissistisk tilstand, hvor man får storhedsvanvid. Og så kan man sige, at det depressive og det narcissistiske, det kan tit hænge sammen, fordi man i virkeligheden føler, at man ikke er god nok, og så kompenserer man på, at man bilder sig selv ind, at man er supermenneske. Og begge dele er jo ubalancer. Det bliver jo, altså at man kan selv på en indbild godhed. Nå, der kom det hele på en gang, det var ikke meningen. Hvad er altså indbild godhed? Det er jo manglende skelnhed. Igen er det uvidenhed. Man ved ikke, hvad godhed er. Men det er uvidenhed på to niveauer, for man ved ikke, at man ikke ved, hvad godhed er. Så man går altså rundt og tror, at man træner godhed. Men det gør man i virkeligheden ikke. Man kritiserer muligvis dem, der virkelig træner godhed, fordi at man ikke kan se tingene rigtigt. Og det, Martinus kalder det også den længst levende afgud, hvor man tror, man tilbeder Gud. Men det er i virkeligheden bare ens selv og ens lavere selv, altså ens ubevidste selviske talenter, som man tilbyder, fordi man ikke kan skelne. Og ja, der er det jo så det der med storhedsvanviddet, at der kan være noget lokal genialitet. Man kan være genial på et særligt område, og så tror man, at man er genial på alle områder. Det kan være, at man er rigtig god teknisk til de kosmiske analyser, men så mangler man måske empati. Og så kan det jo godt være, at man rent faktisk kan se nogle ting, som der ikke er ret mange andre, der kan se, men man er ikke klar over, at empatien, den mangler man altså. Se, man kan jo sige, at det at træne den humane evne, den sker i langt udstrækning af sig selv, ved at man gør noget ondt, eller noget krigerisk, noget dræbende, og så får man lidelseserfaringer igen tilbage. Men altså, det er jo også hele den her, at når vi ligesom er suggereret af fordomme, vores egen fordomme, og propaganda, reklame, overtro, usande vaner, det fører jo til, at vi kommer til at lave fejltagelser, fordi vi lever på et uvirkeligt billede af verden. Altså vi skaber en uvirkelighed, når vi ikke er sandfærdige, og vi ikke er klar over, at vi er sandfærdige, eller at vi ikke er sandfærdige. Og det at gøre fejl, jamen, der tiltrækker vi lidelse, det bliver skæbnen. Og ved at få den skæbne, så bliver vi jo bevidst om, at vi er usande. Og vi får udviklet den humane evne, og vi får længsel efter sandheden og virkeligheden. Vi finder ud af, at det er en skinvirkelighed, vi lever i. Det er en indbildet virkelighed. Og der er det sådan, at vi finder ud af det. Det er jo så den fortabte søn, der æder med svinene i lignelsen. Jamen så er det, at man begynder at kan bevidst at træne den humane evne. Altså kultivere den, kan man sige. Fordi man kan ikke gøre så meget ved den udviklelse af lignelserne, men den kan kultiveres. Man kan begynde at analysere og sig selv og gennemskue, hvad har man af fordomme, overtro og skyggesider, og hvad er man påvirket af propaganda og reklame. Og så kan man begynde at træne i at gøre det gode gennem ens åndsvidenskab i selvransagelse og bøn. Se, så er det her med Guds vilje, at gøre Guds vilje. I virkeligheden så er der ikke ret mange steder, man kan. Det er et meget lille område. Det er cirka her omkring, der kan man gå imod Guds vilje. Og resten af kredsløb, der følger man altså af Guds vilje. Fordi at når man er mæt af lys eller længes mod selviskheden, så er det altså også Guds vilje, at man skal være selvisk. Så det er faktisk kun her, hvor man begynder at få samvittighedsnag, når vi gør noget, som egentlig er imod vores samvittighed. Det vil sige, der går vi i virkeligheden imod Guds vilje. Men det, i sidste ende ender det jo med, at vi kommer til at følge Guds vilje, fordi at vi får det jo skidt, altså vores samvittighedsdag lærer os.
det er jo så gennem bønnen, blandt andet Martinus siger, at bønnen forlader os vores skyld, som også vi forlader vores skyldner, at det er til at rette op, når man har samvittigheden af. Og så selvfølgelig indstille sig på at og ikke gentage det, man har gjort, som førte til samvittigheden af. Man kan bede om hjælp til at slippe de kedelige vaner og opbygge uselviske vaner. For den, som jeg sagde tidligere, sådan en bøn bliver altid bønhørt. Og man kan øve sig i, at indstillingen skal ikke min vilje, men din vilje, at når der er noget, man gerne vil ønske sig, og at så man siger i sin bøn, at det vil jeg gerne have, men hvis det viser sig, at det ikke er Guds vilje, så vil jeg gerne undgå at få det, ligesom Jesus sagde, at han skulle korsfæstes, at det vil han rigtig gerne slippe for, men ikke hvis det var Guds vilje, at det skulle ske. Men der er jo igen det her med, at hvis man ikke har tilstrækkelig skelnevne, så kan vi godt tro, at vi gør Guds vilje, men vi reelt gør vores egen vilje. Det er den længst levende afgud. Og derfor så kan man sige, at selvom man har analyserne teoretisk, så er det ikke sikkert, at så kan vi sagtens have misforstået det, så vi kan så egentlig stadigvæk fortsætte med dårlige vaner, og så i den overtro, at vi lever de kosmiske analyser. Så det bliver på en eller anden måde mere farligt, kan man sige, fordi at vi suggererer os selv til at tænke, om nu er vi åndsvidenskabelige, det vil vi måske slet ikke. Men altså, den her indstilling, kun at vi bliver til glæde og velsignelse for alt og alle, det er altså vejen ud af mørket, og det skaber talent for fred og lykke. Og det blev det sidste ord her. Thank you.